Velkommen til min kanal, og velkommen endnu en gang til sådan en hyggevlog hernede fra Falster. Det er anden gang, vi skal til Carfest, fordi vi var der jo sidste år med Supraen, og det var så vældig hyggeligt, at vi tænkte, det vil vi skulle gerne være med til igen i år, fordi at jeg er så heldig, at jeg havde fri fra arbejde, jeg har stadig sommerferie. Det er faktisk i dag, min sidste dag, så er min sommerferie. Det er måske lidt vemodigt, men til gengæld er vi jo hernede på Falster og hygger os, og har fået parkeret Audi'en og gjort den klar. Det gjorde vi fredag aften. Og så har vi egentlig gået og hygget os her i løbet af lørdagen, og har været i krokodillesug og alt muligt, fordi vi er ikke børnefri denne her gang. Vi har Malte med her. Og det er jo så fint, så vi hyggede os i går, og så er det altså først i dag søndag, vi skal ned og se bilmessen og se alle de fede biler, der kommer. Og nu har vi jo været til to bilmesser her med kort afstand. Der var Autoshow i Odense, og her 14 dage efter var der jo det her Carfest. Så jeg tænker i denne her vlog, at vi måske springer lidt over de biler, vi allerede har kigget på. Fordi der er jo altså nogle genganger, sådan er det jo altid. Ligesom os selv, vi er jo også genganger, vi er jo med til begge arrangementer her. Så jeg tænker, at vi prøver at se, om ikke der er noget nyt og spændende. Jeg ved, der er nogle biler fra Sverige, men hvis det bliver en kort video, så er det sgu nok fordi, at der er mange genganger, og der ikke er så meget at optage. Men jeg tænker, at vi tager kamera med og ser, om ikke vi kan fange nogle fede skud af nogle fede biler og snakke lidt om dem. Malte, hvad glæder du dig til, nu vi skal til bilmesse? Til at se Audi. Jamen er der ikke noget mere spændende, du glæder dig til? Jo, at se den grønne... Nej, den med det grønne lys. Det glæder jeg mig også til. Jamen nej, Sanne. Hvad glæder du dig til Carfest? Eller jeg glæder du bare til det overstået, vi kan komme hjem? Jeg glæder mig faktisk, at jeg kommer hjem. Fedt nok. Ej. Jamen, det er jo spændende at se, om der er noget. Ja, det skal nok blive hyggeligt. Eller ej. Men jeg har jo sådan set også inviteret Kenneth, men jeg kan sgu ikke få fat på, om det er røghul. Jeg tror, at han med vilje ikke tager telefonen, fordi nu gider han ikke det pis mere, hver gang jeg ringer, og jeg vil lukke ham med til alt muligt. Sverige og Frankrig, og jeg skal komme efter dig. Så jeg tror simpelthen, at han er stoppet med at tage telefonen, fordi nu gider han ikke mere. Men så må vi jo klare os selv. Hvad sagde den? Der var han jo. Jeg har lige stået og sagt til kameraet her, at jeg prøver at logge dig med igen, men du tager ikke telefonen. Jeg tror, du har fået nok af mig. Ja, fuck dig. Ja, fuck dig selv. Hvad er det, du siger? Der er sindssygt langt til Falster. Ja, der er vildt langt til Falster. Det er der sgu da. Ja. Det tager en time fra København. Jeg ved, du er i København. Hvornår starter det der show? Ja, det starter nu. Altså, vi skal være der her. Ja, vi er der om en times tid, tror jeg. Ej, hvor er det kæft det. Du kan tænke over det, og ellers så ses vi bare en anden dag. Ja, god fornøjelse. Cool, tak. Ses. Hej. Hej. Spending
som jeg altså ankommer her til Carfest, og vi starter her i halv 4, hvor vi selv holder parkeret her på hjørnet. Jeg har været med. Vi har fået en fed plads af arrangøren og har lavet det her ræb rundt om bilen, så at det i hvert fald holder de værste fedtfingere væk. Og så vil vi gå rundt og kigge nu og se, om vi kan finde nogle fede biler og noget spændende at snakke om. Så har vi den her BMW, den har vi egentlig snakket om før. Den er jo tit nede på Roskilde Havn. Steve, der har den her fuldstændig vanvittige fede BMW 5-serie. Det er... Selvom vi måske har snakket om den før, så er den så flot, at jeg egentlig godt synes, at man kan snakke om den igen. Så... Hvad synes du, Sand, er noget for dig? Du er jo altså, til gamle biler. Farven, ja, men farven, ikke? Men det er jo, det er jo sådan en brun, ligesom vi havde i 80'erne. Det, er jo, det bliver jo ikke bedre. Ej, den er lidt mere moderne brugen af den, ja, ikke den? Ja, det ved jeg ikke, om den er. Tror du ikke, det er en originalfarve? Nej, jeg synes ikke, den ser helt sådan ud. Det er den her fuldstændig vanvittigt fede kabine. Den er i hvert fald ikke original, tror jeg. Den står i hvert fald fuldstændig som ny. Og på luftalvognen, det er jo lige mig, det her. Og super, super fede VVS-fælge, som bare passer sindssygt godt til bilen. Det er... Altså, havde den været en anden farve, så havde den været rigtig fin. Ja, så du ville have haft en... Hvad skulle en farve have, den skulle have været så? Alt andet. Alt andet? Alt andet end lortebrun. Okay. Jamen, jeg synes, den er fed i hvert fald. Og ja. Den er... Jeg er heller ikke til den farve, men jeg synes bare, at det klæder den her bil på grund af alderen. Altså... Ja. På grund af, hvor gammel den nu er, ikke? Så synes jeg godt, den kan bære den her farve. Så... Den skulle ikke have været skrinegul eller... Nej. Skrinegrøn. Nej, jeg tænkte mere en blå eller et eller andet. Ja. Nå, vi skal rundt til, hvad du ser. Ja, den der. Ja. Forgangen. Altså, hvis du ser i forhold til den, vi har derhjemme, ikke? Det... I forhold til... Nå, i vores 5-serie? Ja, der er godt nok størrelse mange forskel. Modeller. Ja, men jeg tænker bare, at det der med, at bilerne bare bliver større og større. Ja, ingen tvivl om det. Den er jo mikro. Den her er ikke særlig stor i forhold til vores. Nej. Nu er den så også på luften. At der er ikke noget til at tage fra, hvis du rammer mod en kantsten. Så er nej, jo, så er nej, jo, de der, ja. Ja, det der, så er der game over. Jamen det er det, ja. Så er der game over. Jeg vil ikke ture. Hvad synes du om de fælge der, Malle? Er det fede? De er fucking fede, mand. De minder jo lidt om dem, der sad på den Huracan over i Sverige. Altså den der med den lange kant, og så ja. 5 i'er. Jamen jeg er så ikke til det. Det er sådan lidt simpelt, men det er bare fedt. Jeg elsker den der kant der. Ja, det er jo en smagsag. Ja, det er en smagsag. Jeg synes, det er meget sejt det der med, at man simpelthen tager hjulene af, og så... fremhæver det her inde i kassen og ja. Spejlene her. Det er jo virkelig show-agtigt. Her kan man så følge bilens proces her. Den blev bygget. Ja. Og så har vi de her sindssygt fede fælge, som som lige er skruet ja. I dagens anledning. Altså det her det er jo virkelig altså så er det jo så jeg vil sige, så er det alt. Det er alt næsten det, man ikke tør køre i, fordi at den er så flot. Ja. Så kan vi lige kigge på detaljerne herinde i lygten. Igen det her hexagon-tema, som man har valgt. Er du sindssygt? Der er mange detaljer på den her bil. Og så har vi selvfølgelig luftundervognen her. Fuldstændig kørt til grænsen her. Som vi jo kan lide. Og grønne spurte fælgerne, som passer bilens farve. Det er fedt. Det er også sygt at have pakket hele interiøret ind. Altså det kan man jo se, det er jo ja, pakket. Det er jo ikke sådan der. Ja, helt interiøret. Altså der er ikke alt har været skilt lavet, og så har den blevet beklædt med det her stop. Ja. Og så et grønt bur der. Der er nok ikke lige plads til børn og bagsædet, men det ser fedt ud. Det her er i hvert fald en af de mest vanvittige, velbyggede biler, jeg længe har set. Altså den detaljegrad, det er... overskygger ja. Næsten alt andet. Det er fuldstændig sindssygt. Og det er selvfølgelig svenskere, der har alle de her biler. Og de er jo kendt for at bygge fede biler. Den var også med sidste år. Ja. Hvad synes du om de her hjul, Sanne? Jamen, ærligt, jeg forstår ikke meningen med den det. Den var jo med sidste år, og ja. Jeg må indrømme, at det er lidt for meget. Altså, i hvert fald til min smag, at man har valgt at men lave hvorfor? Så stor en camper. Hvorfor gør man det? Ja, det er jo for at være ekstrem, og jeg tror, man synes, det ser fedt ud. Den ligger nok bedre på vej. Altså, den skrider vel ikke så nemt, eller hvad? Jeg ved det sgu ikke. Altså, det er en mostly masser at dække op. Men jeg tænker, at det er for, at man synes, at det ser fedt ud, ikke? Og at det er ekstremt. For du kan få hjulet ret langt ud, og så holder den sig stadig inden for skærmen, fordi at der er den campervinkel, ikke? Som du jo, ser jo. Deroppefra, så har du ret meget, så ser du meget hjulet. Jo. Men uden at den rager fuldstændig ud, ikke? Men altså, jo, det er også lidt for meget, hvis du spørger mig. Men jeg tænker heller ikke, det er godt for altså, hjulophæng og alt det, ej, der må der være ikke, rigtig der meget, der bliver noget, det der. Det belaster alt. Det er der ingen tvivl om.
Jeg ved ikke, om det er en af dem, vi har set før, fordi vi har stået og kigget på andre røde kostier, og det er lidt svært at vide, om det er den samme, eller om det er en anden. Men der er ingen tvivl om, at sådan en her, det er bare fucking fedt. Fra fabrikken af er den jo bare fed med de her brede skærme og den store hækling. Jeg elsker, altid elsker Cossien. Den første bil, jeg byggede, dengang jeg var i lærer, der byggede jeg også den her vinge på, netop fra sådan en Escort her, fordi jeg var så vild med den. Altså, det ser så ekstremt ud. Og lige denne her er jo fuldstændig vanvittigt flot. Der er spejl, som man kan se nede under, hvor flot den er, og den har også vundet en masse pokaler. Velfortjent. Det er fedt. Og det er jo også, hvad er den fra 90'erne, ikke? Det er jo også fra den, vores ungdomstid, hvor at, da vi var unge og fik kørekort, så var det jo det her, der var noget af det fedeste, der var. Og der er ikke mange af dem, men det er fedt. Og der kan man også se skærmene her, f.eks. forskærmene. Den måde, de er lidt bredere på her, det er bare sindssygt fedt. Den her, jeg ved heller ikke, hvad den her den ligner. Altså, det ligner sådan en mælkebil, postbil. En postbil. Meget mærkeligt. Den er i hvert fald mærkelig. Det er, også, det er da sådan en gammel postbil. Er det ikke den der Postman Per, han kører i? Det kan godt være. Det ligner den her. Rigtig svensk. Det er der en Postman Per-bil, der. Er det der? Ja, ja. Den er virkelig grim. Den er også så grim, så den er sød, ja, ja. Er du ikke helt enig? Det er jo lige så for dig. Jo. Jeg har set, at den er høj. Ja, ja. Den er højere, end den er smal. Eller hvad hedder det? Højere, end den er bred. Den er så meget kvadratisk, faktisk. Ja, den er nok ikke så rar at ligge og køre i blæsvejr. Den er højere, end den er bred. Den er nok ikke god blæsvejr, nej. Så er der risiko for, at du vælter. Ja. Men vi skal da også lige fremhæve denne her fuldstændig vanvittige folkevogn med folkevognstræler på. En ting, man har bygget den her fede folkevogn, det er den anden ting, at man har bygget en trailer, der er fuldstændig med ind til. Det er sgu lidt sindssygt, så det skal vi da lige have med her. Og der er selvfølgelig noget andet her. Og der er også nogle pokaler der, der er vundet. Og tænker man er så skør, at man så bygger. Tager en bil mere, skærer den op og bygger en trailer ud af den. Det er next level. Lidt skørt, men også fedt. Ja. Synes jeg. Så kan man altså bedre se her, når vi går lidt på afstand, denne her dobbeltbil, trailer og bilen. Geden, den er godkendt til traileren, det må den jo næsten være. Der er i hvert fald nummerplader på. Fordi jeg tænker lidt, det er jo lidt speciel opbygning, ikke? Det kræver nok nogle godkendelser i hvert fald, for at få den indregistreret. Men det er sindssygt i hvert fald. Ja, det er jo det kendte ikke med, fordi jeg tænker, at jeg har set denne her. Det må helt sikkert have været for ham. Så jeg tænker, det må lige noget for dig, det her. Ja, den er sød. Det er jo lige, den årgang af biler, som du elsker. Nå, jeg troede, du lige skulle til at sige, at det var min årgang. Det er det jo ikke. Nej, det var ikke. Den er fra 74, den her. Så den er lidt ældre end dig. Men, noget ældre. Men det er jo lige... Ja, den kan jeg godt lide. Det er jo lige den type bil, du godt kan lide, ikke? Jo, den er fed. Sådan kronkofanger og... Ja, meget pæn, ikke? Pænt lavet. Det er så sødt med de gammeldags tagrender der, ja, ikke? Ja, lige præcis. Malte, hvem laver bedst YouTube? Flyby-man eller din far? Du skal sige din far. Begge? Men han siger, det var det rigtige svar. Det er godt. Du kan godt blive politiker. Ja. Det er rigtig politikersvar, det der må man sige. På hver deres måde, ikke? Jo, lige præcis. Malte, hvis nu du skal udvælge en, der laver det allerbedste. Men han ser jo ikke hans fars video. Nej. Må jeg bare lige sige. Du ser mine børn heller. Ej, det er Flyby-man, ikke? Han er det bedste, ikke? Jeg vil da lige fremhæve den her Golf 4 her. Han har simpelthen gået all in med det her indtræk ud i motorrummet. Det er jo fuldstændig sindssygt. Er du sindssyg? Der er mange detaljer på den her. Der er altså en, der går all in. Selv på sidespejlene her er simpelthen beklædt med læder. Og kæft, det er fedt. Og selvfølgelig går vi også igen her inde i bilen. Fuldstændig all in. Alle steder, man kigger. Beklædt med det her sindssygt flotte indtræk. Hold op. Det er en mand, der godt kan lide læder. Altså, du Sanne, når der er læder på i motorrummet? Bliver det for meget? Jeg tænker, det er jo ikke, altså, det er jo ikke praktisk. Den kan jo ikke køre, den der. Du ser på slangen her, er det sådan beklædt med det her. Det er sindssygt, mand. Det er så ikke læder. Det er flot. Det er jo sådan noget ruskind. Ja, det er ruskind. Ja, det er jo ikke... Ja. Jeg ved ikke, om det kan holde. Det kan det jo ikke. Men det ser flot ud. Hvordan skulle det kunne det? Det ser flot ud.
Men det er jo vanvittigt. Prøv at se i lygterne. Prøv lige at se i detalje. Inden i lygterne. Det er jo sådan, jeg kunne have fundet på. Jeg er måske så ikke lige til lige den her slags styling, med hvor man pakker det hele ind i læder og ruske. Men det der, der går man all in. Og det er fedt at se. Og det er jo også det, jeg sagde, da jeg byggede Audi, at det var sådan noget, jeg godt kunne tænke mig at se noget mere af i Danmark. Og der er det her i hvert fald et godt eksempel på en, der er gået lige så meget all in, som jeg selv gør. Eller han er gået endnu mere all in, fordi der er mange detaljer på den her. Så det er fedt at se. Altså, det er jo flot, men det er jo ikke praktisk. Det er jo det. Som I overhovedet ikke. Og så kan vi så se, at vi lige har lufterne vognen her. Den her bil. Og selvfølgelig også her bagpå. Jeg ved, om han selv kan lave alt det her, eller om han har betalt sig fra det. Nej. Det ser i hvert fald dyrt ud. Så. Altså, jeg vil gerne give 10 point for den måde, den er bygget på. Men jeg vil så sige, at farvekombinationen er måske ikke så meget mig. Det her brune interiør og brune farver og de her farvefælger og sådan noget, er måske ikke lige min stil. Men det er jo smag og behag, så prøv at se også dørhåndtagene, hvordan han har ligesom udspartet. Og her er der bare sådan en lille bitte, så man lige kan åbne døren. Det er jo fuldstændig sindssygt. Det er 10 ud af 10. Prøv at se dørhåndtagene, hvordan de er lavet. Det er meget flot. Jamen, jeg kan slet ikke se, hvordan man kan åbne. Der sidder en ny knap eller noget, og så kan du lige... Far, hvordan åbner man baby? Jamen, der er ikke nogen. Der er åbner man udenfor. Så er vi hjemme igen i garagen her, og jeg beklager, det var sgu nok ikke en af de mest velproducerede videoer, jeg har lagt op, men det blev altså bare lige sådan en hurtig lille hyggevideo nede fra Falster af. Og det var også den sidste bilmesse, vi skulle til i år. Der var jo de her tre store events, som jeg havde annonceret. Det var jo den store åbningsfest over i Randers tilbage i foråret, og så var det jo autoshow, og så var det carfest. Det var i hvert fald det, jeg havde planlagt i år, og så må vi se, hvad vi gør næste år. Det kunne måske være lidt sjovt at rykke til udlandet og se nogle udenlandske biler, så er der i hvert fald noget mere at kigge på. Og hvis du er en af dem, der stadig lige kigger med i denne her video, lige for at se afslutningen, så vil jeg da gerne lige belønne dig med en lille sneak peek af, hvad der sker på kanalen. Fordi der kommer snart en video, måske allerede på mandag på min kanal, som har stor betydning for både min kanal, men også mig personligt. Noget, jeg har glædet mig til længe, og som endelig kommer til at ske. Måske kan du allerede gætte, hvad det er. Men jeg vil bare sige tak, fordi du kiggede med. Vi ses!